La la la. Sidder og laver vigtige advokat ting. Ja. Yeah. Jeg er advokat. Advokat, advokat. Jeg har brug for din hjælp. Ja. Yeah. Hvad kan jeg hjælpe dig med, min ven? Det er fordi min kæreste er gået fra mig, og hun tog både mit tv og min mødt om med, og du må tage mig i retten. Jamen altså, siden jeg er både advokat og psykolog, så ved jeg bedre end alle andre, at jeg ikke kan tage dig i retten, men jeg kan tage dig med i seng. Hvad mener du? Jamen, alle ved jo, at man kommer så bedst over kæreste over ved at være sammen med en anden. Har du brug for en fornuftig advokat med situationsfornemmelse, så har du en lige her. Ring til mig